Hej og velkommen til Dansk Udtale. Mit navn det er Allan, og i denne her video, der skal det handle om vokalen i. Hvordan man udtaler vokalen i. Godt. Når man skal udtale et i, så skal man huske på, at munden er næsten helt lukket sammen. Og man har smilemund. Sådan her. I, i, i. Der findes tre forskellige slags i'er på dansk. Der findes et kort i, et langt i og et i med stød. Det korte i har vi i ord som vi, skriver og igen. Vi, skriver, igen. Det lange i, som ser sådan her ud, når man skriver det, altså efterfulgt af to prikker, har vi i ord som blive, sige, pige. Blive, sige, pige. Og endelig har vi i'er med stød, som i for eksempel fin og bil. Fin og bil. Godt. Nogen har lidt problemer med at få det der i helt rigtigt på plads, og har en tendens til at komme til at sige e i stedet for. Men i ligger en lille smule højere. I, e, i, e, mine, mene, mine, mene, mil, mel, mil, mel. Andre igen kommer til at bevæge kæberne eller tungen en lille smule, når de skal sige i. Og så kommer de til at sige i, i. Men når man udtaler et i på dansk, så må man ikke bevæge tungen eller kæberne. Man skal holde det, eller læberne i den, for den dags sags skyld. Man skal holde det i ro. I, i, i. Godt. En sidste ting, jeg gerne vil gennemgå i den her video, det er, at nogle gange, når vi skriver e i ord, så skal det ikke udtales som i, men e. Det er det, man på dansk kalder vokalsænkning, og som man også kan finde en video om. Vi har for eksempel vokalsænkning ofte, når vokalen bliver efterfulgt af to konsonanter, som i finde, blind og billede. Men vi har det altså også i tilfælde, hvor der kun er én konsonant bagefter, som i ord som fik og til. Fik og til. Det var alt, hvad jeg havde at fortælle om i. Jeg gennemgår de andre vokaler hen ad vejen, så følg med. Tak for nu.